Præsten, han skal sgu stå inde i kirken. Sådan. Det er godt, præst. Og nu kommer Rambo. Er du blevet betroet at være fader, Tobias? Ja. Åbenbart. Ellers så skal du følges med. Nu går vi til kirke, og skal have sort i det. Nej, det gør man ikke. Hvad er barnets navn? Tulle. Fjævel. Kjævel. Jeg døber dig. Tulle. Hvor var Tulle? Tulle. Hvor var du? Kjævel. Kjævel. Det er vand for hver det navn. Ja, jeg klarer det på 9. Og så bliver du fejret brød til sidst. Giv os i dag og daglig brød. Forlad vores skyld. Vores skyld. Det hele vort i dit navn. Kom med vores rige. Hvad så Tulle? Så er Tulle død. Det kan man godt se. Jamen tillykke. Tillykke med den. Nu skal vi holde en fest. Åh, Tobias. Du kan lige... Nej, hvor du får buksevand i morgen. Ikke kun vand. Jamen det er i morgen tidlig med, så på arbejde. Hav nu. Den der, du sagde, at fra hjemme, at du har tænkt på, at den kommer. Så den kommer. Ja, nu hedder du Tulle for evigt. Hvad mindre du vil blive døbt om. Men det får du ikke lov til. Så er der vist også dessert nu. Ja. Filmer du? Mor. Nej, jeg skal lige. Min kanin Tulle. Hvad fanden er det for? Så står folk med røven lige ved her. Det var en fin barndåb, Laura. Hvad fanden laver han nu?